Vi står her i et kontormiljø, og her er der krav til dagslysadgang, så vi vil se, at de faste arbejdspladser de er sat op der, hvor der er tilstrækkeligt med dagslysindfald. Vi vil også se, at der er hængt nogle armaturer op til noget grundbelysning, som skal være dagslysreguleret. Og så er der hængt nogle armaturer op over mødebordet, som kan tænde og slukke, og de behøver så ikke at være dagslysreguleret. Krav om dagslysindfald følger de krav, som står i bygningsreglementet. Det gælder på faste, der hvor vi vil indrette faste arbejdssteder. Det gælder også i fælles adgangsveje, og for eksempel i klasselokaler, spiserum og nogle andre steder. Men det er alt sammen fastlagt i bygningsreglementet, hvor der er krav til, at der er et fornuftigt dagslysindfald, der hvor vi har arbejdssituationer og arbejdssteder i Danmark. Vi skal indrette belysningen i zoner, som kan styres efter dagslyset. Det vil sige, hvor vi har dagslysindfald, der skal lyset dæmpe mest tættest på, hvor dagslysindfaldet kommer ind, og så vil det dæmpe mindre i de forskellige zoner efterhånden, som vi kommer ind i rummene. Der er en undtagelse, hvis det er meget små rum, for eksempel et cellekontor, et enmandskontor, jamen der kan vi udlade sådan en zoneopdeling, men ellers så skal vi lave zoneopdeling i rum. Hvis vi har armaturer, som har en sensor ombord, altså som styrer helt for sig selv, så vil de jo danne deres egen zone, så at sige, så man kan sagtens forestille sig et rum, selvom det er usædvanligt, hvor der ser en masse armaturer, som styrer hver for sig. Det vil jo bare kun give et noget uens udtryk, men der er ikke noget til hinder for at lave en dagslysstyring i opdelte zoner, hvor hvert enkelt armatur regulerer for sig selv. Nogle steder her i bygningen har det været nødvendigt at etablere nye elektriske installationer i forbindelse med udskiftning af belysningsarmaturerne. Det kan der være mange årsager til, men her i bygningen har man altså valgt at sige, på gangene er det nødvendigt at lave en ny elektrisk installation. Vi kan ikke benytte den eksisterende elektriske installation i forbindelse med udskiftning af belysningsarmaturerne. Og der skal man være opmærksom på, at når man etablerer en ny installation, noget der ikke var der i forvejen, ja, så skal denne nye installation, den skal overholde de nugældende installationsbestemmelser. I praksis betyder det jo installationsbekendtgørelsen og standardsamlingen DSHD 60-64-serien. Og der skal man jo så altså være opmærksom på, at alle nye elektriske installationer, ja, de skal jo som udgangspunkt have en virksom beskyttelsesleder fremført. Så vi skal altså have virksom beskyttelsesleder i tilslutningsstederne for belysningsarmaturerne. Derudover, ja, så skal vi være opmærksom på, at vi jo i DSHD 60-64-serien har kapitel 718, som gælder for offentlige områder og arbejdspladser. Og her befinder vi os jo i et offentligt område, en arbejdsplads. Og det betyder jo så altså, at vi skal overholde kapitel 718. Og der skal man eksempelvis være opmærksom på, at vi deler op i fire forskellige kategorier. En BD1, BD2, BD3 og BD4. I BD1-områder, ja, der er der ikke nogen specielle krav, men i BD2, 3 og 4 områderne, der er det sådan, at installationen skal være udført på en sådan måde, at en enkelt fejl ikke kan mørklægge hele installationen, hele belysningsinstallationen. Og der er det jo så sådan, at vi skal sikre os, at vi er fordelt på mindst to RCD'er og på mindst to grupper, så en enkelt fejl eksempelvis ikke slukker lyset i en gang eller et område, hvor vi nu befinder os, et mødelokale, hvor vi befinder os. Ja, der skal vi sikre os, at hvis vi er i områderne BD2 til BD4, så kan enkelt fejl ikke mørkelægge hele installationen i det pågældende område, vi befinder os i.